Namaste alle sammen. Her kommer der en godt tip, hvis du har slået dig, for eksempel forstået din fod og lignende. Det du skal starte med at tage en gryde og hælde en kop mælk i. Du skal lade mælk blive lidt varm. Når den bliver lidt varm, så tager du en cirka halv teske gurkemeje og lad den koge 1 minut cirka. Du kan altid tilsætte honning efter din smag. Når mælken har kogt 1 minut cirka, så du skal se den, og så den er klar til at drikke. Og den skal du drikke, inden du sover. Nu har I set, hvordan man laver den drik, og den drik heler skaden indvendigt, og den er mod infektion. Man kan godt drikke det 1 til 2 gange om ugen i vintertid, og den er godt til vores immunforsvar. Jeg håber, I kan lide min tip og sende videre til andre. Pas på jer selv. Ha' det godt. Bless you. Bye.